Det sydlige Stillehav for 2 timer siden. Mir styrter gennem atmosfæren. EU-topmøde i Stockholm i dag. Situationen i Makedonien er højt på dagsordenen. Albanske oprør og den makedonske hær kæmpede i nat flere steder. Nyhederne klokken 9. Godmorgen og velkommen til, og vi vender tilbage til Mir om et øjeblik. Vi begynder i Makedonien. Her gennemførte albanske oprør i nat flere angreb mod regeringshæren. I nat var der intet, der tydede på, at de albanske oprører er flygtet, som regeringshæren hævdede i går. Tværtimod slog partisanerne til flere steder. Her brænder huse efter oprører og antiterrorenheder kæmpede i landsbyen Tjarske, kun 20 km fra hovedstaden Skopje. Samtidig sårede oprørerne en politisoldat under et morterangreb i landsbyen Gratjane. Og i tredje angreb blev en politisoldat såret af en granat i nærheden af Skopje. I Tisovo var der tilsyneladende roligt i nat, efter regeringsstyrker i går beskød oprørstillinger. Ifølge telegrambyrået AP bemander oprørerne fortsat deres positioner på skråningerne nordvest for byen. Også i det sydlige Serbien er oprørerne aktive. I går tog partisaner, disse 2 jugoslaviske soldater, til fange og forsøger nu at udveksle dem med albanske fanger i serbiske fængsler. Og USA har besluttet at sende 2 ubemandede overvågningsfly til området, der skal overvåge oprørerne. Balkan er rykket helt i toppen på EU's topmøde i Stockholm, Torkild Dahl. Makedoniens præsident Boris Trajkovski kommer her og forhandler direkte med EU's stats- og regeringschefer. Han vil bede om solidaritetserklæring, og det får han. EU's udenrigskoordinator Solana og den svenske udenrigsminister Anna Lindh har lige været i Makedonien, og de anbefaler, ligesom makedonerne selv, at man skal ikke forhandle med oprørerne, og at alle stats- og regeringschefer vil helt givet i dag sige, at grænserne ligger fast. De albanske oprører får ingen støtte herfra. Ruslands præsident Vladimir Putin, han skulle være landet i Stockholm. Hvilken rolle spiller Rusland i debatten i dag? Rusland kommer til at spille en meget, meget stor rolle i dag. Og omkring Makedonien, der vil Putin helt klart sige, at Rusland er med i den fredsbevarende styrke i nabolandet Kosovo. Han vil slå på Ruslands traditionelle historiske rolle på Balkan. Rusland kan spille en rolle. Putin og Rusland er også ude for at skal finde en ny rolle i Europa, og her er en mulighed. Putin kender jo Europa. Han taler tysk. Han har været 15 år i det gamle DDR som KGB-agent, og han har lavet flere analyser af Europa end de fleste af os. Så han vil bruge Balkan som mulighed for, at Rusland placerer sig med en rolle i Europa, og hvis det er muligt, så er han parat til også at stille med flere styrker i Kosovo, og hvis makedonerne gerne vil det, så er åben for, at man i hvert fald også går ind og støtter, om ikke gerne som militær rådgivningsmæssigt. Tak til Torkild Dahl i Stockholm. For 2 timer siden styrte Mir planmæssigt ned i det sydlige Stillehav. En tiltrængt triumf for russerne. Fra Fiji-øerne kunne folk følge vragstumperne vivlede ned gennem atmosfæren med 800-900 km i timen. En halv snes vragstykker ramte planmæssigt nedslagsområdet i Stillehavet, der også kaldes kirkegården på disse kanter. Vragdelene har tilsyneladende ikke forvoldt skade, som frygtet mange steder, og nu fiskefartøjer på skattejagt. Mir indledte sin sidste rejse i nat kl. 01.30, da en hjælperaket gav det første skub, og derefter det næste kl. 03.02, og endelig det sidste over Egypten. Det fandt sted kl. 06.09. Kl. 06.30 dansk tid mistede kontrolcenteret kontakten med rumstationen. Derefter brændte det meste af Ruslands stolthed op i atmosfæren for at ende sine dage i det planlagte nedslagsområde. I kontrolcenteret i Moskva herskede der en trykket, men fattet stemning. А так в целом все, в общем, прошло успешно, что вы, собственно, наблюдали. Мы ничего не скрывали. Chefen for det russiske rumagentur sagde, at Rusland fortsat skal regnes som en magt i rummet. I Moskva har TV2-nyhedernes reporter Samuel Raklin fulgt Mirs endeligt. Samuel, vil Rusland fortsat være en supermagt i rummet, som vi hørte her? Ja, det kan man måske godt sige, men kun hvis man tilføjer, at det vil være en stormagt med ganske store modifikationer, fordi sagen er jo, at riget fattes penge, og om kassen ikke er tom, så er der ikke ret mange penge tilbage til russisk rumforskning, og det var jo en af grundene til, at man ikke kunne blive ved med at holde liv i Mir og var nødt til at lade den gå ned. Så, og det ville jo også være tilfældet
fremover i den kommende tid. Det vil være længe, inden russerne kan få en ny rumstation op i rummet. Men når det så er sagt, så skal man jo skynde sig at tilføje, synes jeg, at det var jo en flot præstation at få rumskibet ned gennem en vanskelig og krævende proces, og de russiske eksperter har god grund til ligesom at bryste sig og være stolte over, at de kunne præstere det. Men Samuel, ja, russerne kan ranke ryggen efter det her, men når de alligevel ikke har nogen penge, så har det vel ikke nogen rolle at spille i rummet fremover? Nej, altså, det kan man så også sige, men de har ikke kapitalen til det, men de har jo en masse viden, og de har en masse erfaringer, og altså, de har holdt et minuts tavshed derude i rumkontrolcentret til ære for mig, og nu skal de altså ligesom begynde at se frem til nye horisonter og nye udfordringer, og det, de sidder inde med, det er viden og erfaring. For eksempel, når den internationale rumstation skal ned om en del år, så er det jo russerne, der sidder ind med den største viden og erfaring i, hvordan man skal bære sig ad. Så det er en vis form for kapital, hvis de ellers kan holde det ved lige, fordi det vil jo også blive en krævende opgave, og nu får de altså en del tid til at tænke sig om og lægge en strategi for fremtiden. Tak til Samuel Raklin i Moskva. Herhjemme igen, uduelige aktiveringsordninger betyder, at tusindvis af arbejdsløse er ved at ryge ud af dagpengesystemet. Så nu skal der ryddes op, det siger arbejdsministeren. Op mod 6.000 medlemmer af arbejdsløshedskasserne er på vej til at ryge helt ud af dagpengesystemet. Det er de, fordi ineffektiv aktivering ikke fører til varigt arbejde. Vi kan ikke være bekendt, at så mange ikke har et meningsfyldt arbejde, siger John Dahl, formand for HK til Aktuelt. Når de ledige har været 4 år i dagpengesystemet, ryger de automatisk ud og må klare sig med den noget lavere kontanthjælp. Det betyder personlig og økonomisk ruin for mange. Det viser jo helt klart, at den aktiveringsform, som har været hidtil, den ikke er god nok. Det viser, at der skal tages mere individuelt fat om de enkelte medlemmer. Hvad skal der gøres helt præcis? Der skal simpelthen mere kvalitet i den aktivering, som de skal have. Der skal være et langt højere grad af efteruddannelseselement i den. Arbejdsminister Uwe Hygum er ved at forberede en arbejdsmarkedsreform, hvor der bliver luet ud i aktiveringen. Der er heldigvis rigtig mange aktiveringsordninger, der dur, men der er også aktiveringstilbud, som ikke har den rigtige kvalitet og effektivitet, og det betyder, at der er aktiveringstilbud, der ikke fører til job. Og det skal vi lave om på, og det skal vi gøre ved, at vores tilbud til den enkelte arbejdsløse bliver givet meget mere målrettet og individuelt. Efter natlige overenskomstforhandlinger er der stadig ikke opnået enighed på slagteriområdet. Klokken lidt over 1 i nat forlod parterne forligsinstitutionen for at drøfte aftenens og nattens strabasser hver for sig. Parterne mødes igen på mandag kl. 14, og bliver de ikke enige der, så bryder der konflikt ud fra på onsdag. 2 gange har et snævert flertal af slagteriarbejderne forkastet overenskomstresultatet. De forlanger blandt andet mere i løn og bedre aftrædelsesordninger. Staten har i mange år flyttet arbejdspladser fra provinsen til København. Nu vil Folketinget vende strømmen. Det er ikke kun det private erhvervsliv, der bygger og ekspanderer kraftigt i det storkøbenhavnske område for øjeblikket. Også staten foretrækker hovedstaden. En ny undersøgelse fra Amternes og Kommunernes Forskningsinstitut viser nemlig, at hovedstadsområdet i perioden 1993-1998 havde en vækst på 17%, når det gælder statslige arbejdspladser. Resten af landet havde derimod et tab på næsten 10%. Et eksempel er, at hovedstaden senest fik Måltidets Hus til stor utilfredshed i det vestlige Danmark. Et flertal i Folketinget bestående af SF og de borgerlige vil derfor nu tvinge regeringen til at begynde udflytning af arbejdspladser til provinsen. Det skal ske for at modvirke den centralisering og økonomiske forkælelse, der er sket af hovedstaden de senere år. Udenrigsminister Mogens Lykketoft meddelte i aftes, at han støtter FN's generalsekretær Kofi Annan på posten i en ny 5-årig periode. Han er en god generalsekretær, ekstremt kompetent, meddelte Lykketoft i en pressemeddelelse i aftes. Kofi Annan sagde i aftes, at han gerne vil fortsætte, hvis han bliver bedt om det. Annans nuværende embedsperiode udløber til nytår. USA's præsident George W. Bush så i aftes Kinas viceministerpræsident Chiang Kai-shek dybt i øjnene og erklærede, at han ønskede et godt forhold til Kina. Det skete under et 55 minutter langt møde i Det Hvide Hus i Washington. Det var ventet, at Chiang under mødet ville forsøge at blokere for salget af topmoderne amerikanske krigsskibe til Taiwan. Bush ventes at tage stilling til våbensalget i næste måned.
Det er altså nu godt 2 timer siden Mir styrtede i Stillehavet. Og nyhederne sendte ekstra tidligere på morgenen. Den udsendelse kan ses nu på TV2's hjemmeside på internettet. Nyhederne er tilbage kl. 10 på gensyn. Klar med en vejrudsigt, og vi lægger ud med en trafikmelding fra Falk og Vejdirektoratet. De fortæller, at der i øjeblikket er pletvis glatte veje på Sydsjælland og Lolland Falster og på Bornholm. Men der kan altså godt være glat andre steder også. Syd for landet, der ligger der et frontsystem, som skal ind til os i løbet af dagen og give os en hel del skyer. Men til at begynde med, der får vi altså fint vejr med tørvejr og chance for en hel del sol de allerfleste steder. Der ligger nogle skyer over landet, men de fleste steder, der er det sådan nogle høje skyer, som solen ikke har problemer med at skinne igennem. Så alt i alt, så bliver det altså en fin formiddag. I løbet af nogle timer, der får vi temperaturen op omkring frysepunktet. Lige nu, der ligger den omkring 3-4 graders frost flere steder, men i løbet af nogle timer, der skulle vi altså arbejde os op omkring frysepunktet. Vinden vil komme fra øst og fra sydøst, og vil være let til jævn. I eftermiddag, der kommer frontsystemet så tæt på os, og det starter i den sydvestlige del af Jylland med masser af skyer. Og de her skyer, de skal så efterhånden brede sig til hele landet. Men først på eftermiddagen, der skulle der stadigvæk være gode chancer for lidt solskin her mod nord og mod øst, men i løbet af nogle timer, så vil det altså også lukke til i den del af landet. Temperaturen vil i eftermiddag stige en anelse, den kommer til at ligge mellem 3 og 5 grader, og så frisker vinden til i forbindelse med, at fronten kommer ind til os, der får vi så frisk vind østfra. Og i løbet af i aften og i nat, der kan der så godt komme lidt let sne op over landet, men hvor meget og hvor lidt, det er stadigvæk lidt usikkert. Vi kan godt nå at se, hvornår solen går ned igen i aften. Det sker nemlig kl. 18.37, og det betyder, at dagen nu er tiltaget med 5,5 time. Vi er her sammen med nyhederne igen kl. 10, og der skal vi se, hvad de næste 3 dage byder på gensyn.